Goddag og hjertelig velkommen til mit hjem. Mit navn er sognepræst Tom Thyssen Daugaard, og mit hjem er Hårslev Præstegård. Vi står her, fordi jeg har fået den idé, at jeg gerne vil vise jer lidt til det område, hvor jeg er præst. Lad os først drage til det mindste af mine sogne, nemlig til Jellinge Sogn, hvor landets 5. mindste kirke befinder sig. Faktisk skulle Jellinge Kirke være Danmarks mindste kirke med et tårn og være Danmarks mindste gotiske kirke. Det er i hvert fald Danmarks 5. mindste kirke alt i alt. Men først må vi se på, hvor er vi i Danmark? Ja, vi er ved en landevej, der fører fra Sorø i denne ende og så mod sydvest til Skælskør i denne ende. Skælskørvej kaldes den, og den tværer sig altså direkte igennem til Jellinge. Nu er vi så i Fuglebjerg, der er en lille smule større end Dalmose. Faktisk lidt mere end dobbelt så stort. Der bor godt 2.200 mennesker i Fuglebjerg, der på mange måder minder lidt om en stationsby, dog uden at være det. Og her har vi det gamle apotek i Fuglebjerg, og man kan måske godt fornemme et vist forfald hister her. Apoteket her ligger ved Sandvidvej. Men Fuglebjerg har også noget, der minder om dynamik. Her har vi for eksempel en hal, her har vi Netto, og her på den anden side af Byærvej, der har vi Superbrugsen. Nede for enden af den har vi en bager og en Aldi. Og her har vi saftsuseme et kunstværk. Et ægte kunstværk, simpelthen midt på Sydsjælland. Og her ligger Fuglebjerg Bibliotek, som faktisk er et ret moderne, veludrustet bibliotek, et provinsbibliotek at være. Den primære årsag til, at vi har noget, der altså minder om funktionalistisk dynamik. Hernede er Aldi, og her har vi et lavpris tøjhus og et lægehus, og altså Superbrugsen. Og så har vi Netto hernede, og et meget velfungerende plejehjem. Fugleparken, det er, at Fuglebjerg simpelthen er det eneste, der minder om noget bymæssigt på de cirka 35 km, der er mellem Slagelse og Næstved. Så der er altså et kæmpe opland i Fuglebjerg. Vi er stadigvæk ved landevejen, Regnskovvej, som den hedder, cirka et par 100 meter øst for, hvor vi var før ved ulykkesstedet, og har nu bevæget os hen imod det, der hedder Dyrehaven. Et område, hvor der for tidlig tid gik mange dyr. Og her er der altså et sted lige fremme af en vis historisk interesse. Jeg har aldrig været her før, så det er lidt spændende, hvad vi når frem til. Det er et meget smukt skovområde, jeg nu er i gang med. I denne her retning, der ligger Bavelsesøen, eller rettere Tystrup Bavelsesøerne, og Tystrup Sø er et af de smukkeste søer i Sjællandsområdet. Den gennemskæres af Sjællands største å, Suså. Men lige her omkring er der en gammel, for længst forsvunden vikingelandsby, der hedder Borbris, og i øvrigt også en langdysse, der i sin tid betog Grundtvig. Se, stedet her hedder Borbgade, og det må jo ligesom antyde, at det er faktisk et sted her i nærheden, hvor det nu for længst forsvundne Borbris er. Her var i området i skoven her i øvrigt også et stort træ, der hed Borup Kirke, som Martin A. Hansen i sit værk Ord og Martyr bruger flere sider på at beskrive. Det var et kæmpemæssigt gammelt helligtræ, som simpelthen bliver beskrevet lige i begyndelsen af Martin A. Hansens Ord og Martyr. Martin A. Hansen var ret fascineret af det her område. Jeg kan lige tilføje, at grunden til, at Borbris forsvandt, det var simpelthen, at den var for besværlig at dyrke. De æger, der var her, de var meget aflange i det. Det var meget smalle, tynde marker. Det var besværligt for landbrugsredskaberne, og da vejret blev dårligere hen imod 1200-tallet, hvor det begyndte at blive koldere, da var det simpelthen for hårdt at opretholde en landsby, og Borbris blev forladt i 1200-tallet. Vi har nu bevæget os op af Skælskørvej for rundkørslen, hvor vi var før, og et par kilometer i retning af Dalmose og Skælskør, som ligger i den her retning. Og vi er nu kommet tilbage til Jellinge, hvor vi startede, og skal se på, hvorfor det i grunden hedder Jellinge.
og hvorfor et så lille sogn som Ting Jellinge her under 150 indbyggere i Grundham Kirke. Når vi bevæger os herfrem, så ser vi i øvrigt landsbyens gadekær. Det er noget af det mest idylliske, der er i denne by, som man kan fornemme af udsigten på den anden side her. Så er landsbyen præget af et vist forfald. Men gadekæret er da nydeligt, og det er kirken som end også. Den er bagved det grønne træ her. Som navnet siger, så er Ting Jellinge egentlig samme ord som Jelling i Jylland. Den gamle hovedstad for riget, der hvor den gamle Harald Blåtand kommer fra. På Sjælland hedder det så ikke Jelling, men Jellinge. Og Jellinge vandrede så en del omkring i jernalderen. Det hører til de ældste landsbynavne, vi har. Det betyder i øvrigt det gule sted. Det er beslægtet med det engelske yellow. Vi går nu ind i den lille Ting Jellinge kirke. Den er kun 12 meter lang. Der er ikke rigtig det helt store alter. Det er smukt og enkelt. Døbefonten, som vi ser her, er en traditionel døbefont, som slet ikke hører til denne kirke. Det må simpelthen være ældre end kirken her. Hører til en oprindelig kirke, som måske blev bygget i 1100-tallet eller i 1200-tallet. Men den gamle kirke i Nørre Jellinge var formentlig ikke stor og fin nok til dette sted, for det var nemlig et meget vigtigt sted. Her hvor vi er nemlig lige præcis midtpunktet i Sjællands største herred, som hedder Flakkebjerg Herred. Herreder var jo gamle retskredse i middelalderen. Og Flakkebjerg Herred var kæmpestort. Det strakte simpelthen fra Slagelse og ned til og med Skælskør og op til Næstved til og med Herlufsholm. Det vil sige hele Sydvestjylland. Og Nørre Jellinge lå simpelthen lige præcis i midten, så her anbragte man derfor et tingsted. Her samledes de ældre for at afgøre tvister, og når vejret var dårligt, så samledes man altså indenfor i kirken. Og når vejret var rigtig, rigtig dårligt, så havde man simpelthen en gruppering af sten. Og den gruppering af sten lå lige udenfor, simpelthen lige ud fra her på marken, ned mod de grønne bygninger eller røde bygninger i baggrunden. Det er øvrigt Sønder Jellinge, der ligger dernede. Og et sted midt imellem på Sønder Jellinge Mark, der lå det officielle tingsted. Men eftersom, at når vejret var dårligt, man så skulle være i kirken i Nørre Jellinge, så synes man også, at kirken skulle være lidt flottere, end den åbenbart oprindeligt var. Og derfor så gik man altså hen og byggede sig en ny kirke. Den blev færdig i 1400 cirka. Det var en gotisk kirke. Man ser hvælvingerne her. Den er simpelthen bygget gotisk med ribbehvælvinger her. Spidse vinduer, så derfor er der meget lys i kirken. Og i samme periode, i 1400-tallet, skiftede byen simpelthen navn fra Nørre Jellinge til Ting Jellinge. Det er egentlig ikke spor logisk, at Ting Jellinge skulle have sit eget sogn og sin egen kirke. Det er en meget lille landsby, det er en meget lille sogn. Sognet er på under 150 indbyggere, og landsbyen på under 100 indbyggere. Og derfor har man gennem årene faktisk også forsøgt at sløjfe den her kirke. Første gang man forsøgte, det var Frederik II i 1555. Man ved ikke hvorfor det ikke lykkedes for kong Frederik at få nedlagt kirken. Men det lykkedes ham jo tydeligvis ikke. Og så prøvede man jo så igen i slutningen af 1600-tallet, hvor Sjællands biskop Bakker greb ind og fik kirkenedbrydningen forhindret. Så på mange måder kan man sige, at Ting Jellinge kan synes noget ramponeret, når man kigger omkring, især på husene på den anden side her. Men det er samtidig en stolt by. En by, som ved, at den har været centrum i Sjællands største herred, været tingsted, og en by, der har en kirke, selvom den ikke burde have en kirke. Man har kæmpet imod, den blev nedlagt, og det er lykkedes. Det er så det absolut mest centrale i byen. Det er kirken, og det er gadekæret. I dag må man nok sige, at Ting Jellinge er noget spoleret som idyll af Skælskørvej, der løber lige igennem. Bilerne drøner med mindst 60 km i timen på vej mod Dalmose og Skælskør, eller Sorø her i den anden ende.